Jakob! Brug min mærker! Hvad er du i gang med, Stian? Vi er bare ved at sætte den her antenne på. Stian, kan du fortælle lidt om, hvad det er, du er i gang med? Jeg er ved at lægge vores Sky til, så vi kan sende live. Så vi har sørget for, at vi har en antenne med internet. Vi har faktisk en antenne. Med en god forbindelse. Og så har vi... Så det er ved at sætte computeren til og koble sammen med kameraet. Hvad har du at greje dernede, siger du? Du har... Jeg har et par computere, og jeg har... så vi kan køre videosignal ind i computeren, og så sende det videre til internettet. Ja. Det er det, der er gode sager. Og så er det altså simpelt, hvad er det, du har der? Er det antennekabel, eller? Nej, det er lyd og billede. Ja, okay. Det er fedt. Ja, okay, det er fedt. Men jeg kan se, at du har ikke fået din vandtætte computer endnu. Nej, den er på vej. Ja. Der var lidt problem med poststrejk i England. Okay. Så i dag, der... Det er jo global verden, vi lever i. Ja. Så det, der sker i England, det sker også i havnen i Aarhus. Sådan her, vi i hvert fald lige får fixeret ind til her, på en eller anden måde. Nu sender vi live. Prøv at gå ind på Ustream, så vi kan se, hvordan billedet ser ud reelt. Ja. Du er i mikrofonen nu? Nej, den her mikrofon er tændt heroppe. Beton? Kan du sætte dig op til mikrofonen og begynde at snakke? Det kan sagtens høre, hvis der var lyd. Jamen, det er nemlig, vi skal lige høre, om der er lyd på kanalen. Hvad siger du, Stian? Kan du høre noget? Jeg kan ikke høre noget. Og så lige et øjeblik, så prøver jeg lige at sætte den ud. Jeg kan sætte den ned i gang. Nu kommer der lyd på. Ja, okay, så vi kører bare de to nederste i stedet. Ja. Så prøv bare at sejle ud og bare snakke løs, når vi kører ud. Så laver du lige... Skru lidt ned. Det skal ikke være lavere. Det er dig, der skruer ned. Ligger det lige der, hvor vi skal sejle? Den ligger på 6, det er vigtigt. Ja, nej. Ja, det kan bare ikke skrue ned, ikke, når jeg starter. Altså, det er fint. Altså, vi ved nu. Så er altså ikke skruet, at komme til, ikke?
centrum af den her. Man kommer til at have start her, og se den her op ad. Altså, vi har også dækning i hele den her bugt. Det kan vi godt, så. Skal jeg bare stoppe her? Det handler om, nu har vi dækket. Vi kan ikke lave stille billeder. Det er jo ikke i dag. Vi kan ikke lave med det her. Vi skal ikke lave roligt billeder, ja. Det her, vi laver nu, er det ikke noget, der bliver gemt, og vi skal bruge til noget andet? Det er ikke det her lige nu. Nej, fordi ellers er det jo flot fældet ind over. Ja, nej, det er det. Er det Eo, der ligger der? Ja, det er Eo, der. Skal vi